Altså for det første tror jeg, hvad der var meget vigtigt for mange af os i Vesttyskland, var, at vi endelig kunne rejse til Østtyskland. Tidligere var det vanskeligt, det var dyrt, det kunne være ubehageligt. Endelig kunne man rejse og se alt det, man havde hørt om, og endelig frit træffe folk, som var vanskelige at træffe før. Selvfølgelig, Østberlin og Østtyskland var vanvittigt ødelagt. Og det kan du stadigvæk se. Hvis du i dag kører rundt, stadigvæk i visse kvarterer i Østberlin, er der masser, der ikke er blevet genopbygget. Vestberlin ser du næsten ingen ruiner mere. Meget få ødelagte huse. Og sådan var det også i Østtyskland, at man i begyndelsen reparerede centret. Lad os sige sådan, at de første 2-3 år blev centrene af Østberlin, Dresden, Leipzig, Rostock, alle byer genopbygget, men så snart man gik 5 minutter ud af centrum, var der masser af huse, der var ødelagt, som man aldrig havde taget sig af. Ikke kun huse, men masser af kirker og så videre, offentlige bygninger, som var en forfærdelig tilstand. Hvad man selvfølgelig desværre nu for øjeblikket kan lægge mærke til. Der er flere arbejdsløshed, der er større i Østtyskland end i Vesttyskland, og det kan I for øjeblikket mærke med den jeg vil ikke sige problem, men de flygtninge, I har. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, at alle de forskellige angreb, vi igen har haft de sidste par dage her, alle sammen var i Østtyskland. Altså det tidligere Østtyskland. Det var til dels for det meste småbyer, meget ofte i Sachsen. Det er problemet, at Sachsen, Thüringen osv. er meget højreorienteret. Altså de har et meget stort antal af republikanere, NPD, nationaldemokrater osv. Og så har vi jo desværre i Dresden en stor gruppe, der hedder Pegida. Det ved I måske ikke. De er særligt specielle i Dresden, og de er meget højreorienterede. Er som sagt rejsefrihed. Altså det er selvfølgelig for dem i Østtyskland, var det største, at de rejste. Altså jeg kender jeg viser ofte rundt på et museum, der ligger over i Østberlin, som hedder Hohenschönhausen. Det er Stasi-fængsel og tidligere Stasi-fængsel. Og der er der mange af dem, der var i Østtyskland, som har fortalt mig derovre, at de med det samme rejste alt de kunne, og alt de penge de havde. Og der var en af dem, han havde hele tiden længtes efter Danmark, og så snart han kom ud af fængsel i Østtyskland, han sad inde, fordi han var det, man kaldte republikflygtning. Det vil sige, at han havde prøvet via Bulgarien og Rumænien. Der måtte de jo godt tage hen, for det var kommunistiske lande, og holde ferie der, hvis de havde råd til det og fik lov til det. Og så prøvede han at flygte derfra, og derfor blev han sat fast og kom så til et fængsel hertil. Og han tog med det samme til Danmark, fordi han havde altid længtes efter Danmark og aldrig været der, og han snakker efterhånden glimrende dansk. Ja, altså det kan man godt sige, at det var for særligt i Østtyskland var det fantastisk, at man endelig kunne rejse. Og for mig var det sådan, at jeg kort efter at muren var faldet, så sagde jeg til min familie, nu skal jeg lige have en uge, nu kan I gøre, hvad I vil. Nu stiger jeg på toget og kører rundt i Østtyskland. Og det var meget vanskeligt, der var jeg meget naiv. Jeg havde regnet med, at alle togene gik. Jeg ville finde hotelpladser alle steder. Det gik overhovedet ikke. Masser af hotellerne var ikke åbnede. Masser af dem var blevet lukket i mellemtiden. Jeg kom til Schwerin, som er hovedstaden for Mecklenburg-Vorpommern, og kom med toget og steg i en taxa og sagde, jeg vil gerne, vil du ikke godt lige køre med til et eller andet som mellemklasse hotel.